lad. Men denne ladhed kan også, hvad skal vi sige, dække over en vis nervøsitet, en vis indre uro. Jeg skal ikke komme med undskyldninger, sandelig da. Er du fascineret til at komme med undskyldninger, eller? Nej, tværtimod. Jeg kommer med dem hele tiden, netop fordi jeg er generet. Hvordan kan man være generet, når man ustandsligt står over for et stort publikum? Det er måske min befrielse, at summere en kraft op, et mod op, og få lov til at komme af med det over for et publikum. Det er meget tilfredsstillende. Det udtrykker mig lidt mærkeligt, tror jeg. Hvorfor det? Jeg forstod det, hvad jeg mener. Ja, men... til daglig, så det er måske svært at finde tilbage til sit modersmål. Ja, det kan det godt være for mig. Jeg skal lige være et stykke tid hjemme, så jeg kan vende mig til sproget. I've got a dream for the world. Peace in the rivers and everywhere. Bridges of steel and love, and cities that smile. Grey empty faces walk by, hands try to hide all the loneliness, lighting their cigarettes.